Så laver vi en lille video her med mine to små drenge, der ser ind i deres lille hus. Hej, hej, hej. Vi har gået. Oliver, har du fået en cola her, eller? Hvad søren? Han har taget den for mig. Han har ikke fået den. Og Paula, hun har bare fået smart cykelhjelm på i dag her. Og en super sej cykel med dansker på. Og lyserød det hele. Og den er lyserød. Den er lyserød, hvor du var super heldig.